pausen. I hvert fald den over til Brian Priske, der vil fremad. Det er godt spillet der indenom til Rommedal, eller forsøg på det. Men selvfølgelig er albanerne advaret om, at Rommedal er en af de hurtigste spillere i Europa. Martin Jørgensen. Og skudhold, og der er mål! Ja, der var den. Martin Jørgensen fra kanten af feltet bringer Danmark foran med 1-0 her. Og det er et naturligt resultat af en god dansk start på anden halvleg, hvor vi går længere frem og presser albanerne. Og sådan lidt et underligt skud, Per, og måske ikke ligefrem prangende målmandsspil her. Nej, og så rammer han jo Karner i hovedet, sådan en der retning, så heldig er det selvfølgelig også. Men et godt angreb, hvor Brian Priske fandt nemlig det der dybdespil til Dennis Rommedal. Haks i en lille smule boldfixeret, og vi holder fast i angrebet. Bolden ryger hen til Martin Jørgensen. Han giver sig lige den tid, der skal til, sparker og rammer så Karner i hovedet, og den ryger. Ja, skifter retning simpelthen. Scoret to mål, da han i november lå på samme position på... Han godt nå. Ja. Det var lige der. Havne hos en ganske umarkeret Jon Dahl Thomasson. Og så Poulsen. Det er en stor anden halvleg, synes jeg. Jon Dahl er stukket der. Det er Jon Dahl med mulighed for 2-0, og det kommer! Fremragende stikning fra Grønkær. Lige så fremragende dybdeløb fra Jon Dahl Thomasson. Og så er det 2-0, og nu er jeg næsten overbevist om, at de tre point, de tilhører, ja, de tilhører Danmark nu, Per. Det gør de. Det må de gøre, Carsten. Men fremragende mål, det må man sige. Dybdeafleveringen fra Jesper Grønkær. Og så det her ret kølige overblik, han har i Jon Dahl. Slår den ind med venstrebenet. Og Strakosja, ja, han skal selvfølgelig ikke kaste sig ud i den der. Han skal sørge for at lukke målet af. Og Jon Dahl, som vi kender ham selvfølgelig. Og Jon Dahl, der ellers ikke har scoret de seneste, så vidt jeg ved, i hvert fald 8 turneringskampe, han har været involveret i. Scoret jo senest mod Sverige ved EM. Nu får han altså tanket selvtillid på den her, og Danmark får formentlig tanket 3 vitale point. Det er meget bemærkelsesværdigt. De folk, der stod lige nede foran vores kommentatorboks, Per, for 1 minut siden, de er væk. De er gået. De er gået.